Hej og velkommen til vores IPO-præsentation. Vi er fra DigiSuite. Mit navn er Kim Jeg er CEO i DigiSuite og har været det siden 2017. Jeg har en baggrund fra IT-branchen i Danmark, hvor jeg har været i flere større internationale virksomheder, IT-virksomheder. Og sammen med mig i dag, der er Søren Skorbølling. Ja, Søren her. Jeg er bestyrelsesformand i DigiSuite og hovedaktionær, og har ligesom Kim også en baggrund i IT- og softwareverdenen gennem de sidste Godt og vel 20 år. Kim og jeg har været så øh, privilegeret både at være konkurrenter i en lang år, ikke, hvor vi kæmpede hårdt og brutalt imod øh, mod hinanden i at opnå det, vi gerne ville i, i vores markeder. Og øh, så har vi også haft fornøjelsen at arbejde sammen i en år, ikke, nu og, og sidst her i, øh, i DigiSuite. Ellers så er jeg en serieentreprenør sammen med min hustru har jeg haft øh, 10-11 virksomheder gennem de sidste 20 år, så det har været rigtig spændende. Men, øh, men DigiSuite er noget af det, det sjoveste, vi har haft gang i indtil videre her. Vi tænker at starte med en, en lille video, og derefter så har vi en præsentation, som vi vil bruge ca. 20 minutter på, men øh, skulle vi ikke prøve at starte ud med, med vores lille video? I den digitale og globale verden er forandring den konstante ledsager. Forbrugerne interagerer med mange billeder, videoer, virtual reality, augmented reality, 3D eller 360 graders virtuelle tours i deres købsrejser. Det er forretningskritisk for virksomheder at skille sig ud, gennem relevante kundeoplevelser. Mængden af content eksploderer, og det er mange virksomheder ikke givet til. DigiSuite sikrer effektive contentprocesser og hurtigere time to market, som er med til at øge virksomheders omsætning. DigiSuite hjælper med at håndtere hele content ved hjælp af digital asset management software, også kaldet DAM, der samler alt digitalt indhold i en central platform. DigiSuite er en SaaS cloud platform og bruger AI, machine learning og understøtter VR og AR. Gennem automatiserede workflows og integrationer med virksomhedens øvrige teknologier fjernes manuelle arbejdsgange og gør brugerne mere effektive. Virksomheder har kontrol over hvem, hvor og hvordan corporate materialer bliver benyttet og på hvilke kanaler. Det sikrer brandkontrol og risikoreduktion. Markedet forventes at vokse med 20-30% om året og vurderes til at være på 3 milliarder dollars om året. DigiSuite har opnået en markant markedsposition blandt 12 førende leverandører i seneste markedsanalyse fra Forrester, og vi har været med i Gardners markedsanalyser siden 2016. DigiSuite har en række af verdens største virksomheder som kunder. Som resultat af et vedholdende og skarpt kundefokus, valgte 97% at gentegne abonnementet. 2020 slog ny rekord, og siden ændringen til en SAS forretningsmodel i 2017, er abonnementsomsætningen steget med 600%. Vi har en ambition om at fjerdoble abonnementsomsætningen over de kommende fire år. Derfor går vi på Nasdaq First North for at hente mellem 51 og 55 millioner kroner til yderligere vækst, hvor der allerede er foretegnet for 29 millioner. Vækststrategien er at anvende halvdelen af børskapitalen til investering i markeds tilstedeværelse. DigiSuite ønsker især at udvide i USA, hvor vi allerede har etableret et datterselskab, og hvor markedet i dag udgør 50% af omsætningen. Den øvrige investering går til udvikling af produktet og organisationen. Vi glæder os til at byde nye investorer velkommen på vores globale vækstrejse. Jamen lad os fortsætte med vores præsentation. Vi bruger bruge næste 20 minutter på lige at løbe igennem, hvad DigiSuite er for en forretning, og hvad det er, man kan forvente som kommende aktionær i DigiSuite. Så vi har haft en god vækst her gennem de sidste par år, og det påtænker vi selvfølgelig også at fortsætte. Så lad os prøve at rulle ind i præsentationen her. Hvis vi kan få den til at reagere. Det er den ikke rigtigt. jeg en gang her. Så kommer vi til næste side. Lige kort om, øh, om Digisweet, vi er en øh, global øh, SaaS software altså service virksomhed. Vi har hovedkontor i Odense, øh, vi har afdelinger i øh, USA, i London og i øh, Bruxelles. Øh, vi har et op i Ukraine og et lille setup i Rumænien. Øh, det vi ligesom sætter i sætter til, det er at, at prøve at skabe styr på den her eksploderende mængde af digitalt marketing content, som rigtig mange virksomheder kæmper med. I takt med, at e-handel og sociale medier og alt det, man nu bruger content til, fylder rigtig meget i virksomhedernes bevidsthed i dag. Det er et voksende marked. Det vokser med plus 20 procent om året. Vi har en række superbrands som kunder. Vi er inkluderet i Gartner og Forresters rapporter. Det er de største researchere inden for vores område. Vores omsætning, eller vores abonnementsomsætning her i 2020, var på 25,6 millioner kroner. Det var en vækst på 48 procent i forhold til året før. Og vi forventer en, en uh, tilsvarende vækst i uh, indevandret år, og dermed en abonnementsomsætning, når vi går ud over på mellem 32 og 35 millioner. Halvdelen af vores omsætning i dag ligger i uh, Nordamerika, primært USA, og den anden halvdel ligger i Europa. Vi har cirka 80 kunder, uh, vi er 54 ansatte, og vi har uh, nogle ret store virksomheder, blandt nogen igennem eller inden for Fortune 500 i, uh, i USA. Og... Uh, det er ikke alle, vi kan nævne lige her, fordi at nogle af dem ikke rigtig vil være øh, hvad skal vi sige, synonymer med en børsnotering, men vi har en af USA's aller, aller virksomheder som kunder. Vi har flere af dem, som jeg var inde på før. Men Nogle af dem, vi kan prøve at nævne, er for eksempel Comscope, som er en meget, meget stor øh, børsnoteret virksomhed, som øh, faktisk har lavet set alt cabling, eller de har øh, hvad skal sige, leveret al cabling til Københavns Lufthavn. Øh, så der ligger mange hundrede kilometer kabler fra, fra Comscope derude. Vi har Yose B., jeg tror alle sammen kender de her gule gravmaskiner, vi ser overalt, hvor der bliver bygget. JLG, de laver lifte også til byggeriet. Så vi har en række af de her hvad skal vi sige, store maskinleverandører som, som kunder, både i, i USA og, Europa. Men en bred vest er spændende virksomhed. I kan også gå ind og se dem inde på vores hjemmeside og, gå lidt dybere ned i, i tingene der. Lige et par ord om det marked, vi er i. Det kaldes Digital Asset Management, eller DAM. Og DAM er i virkeligheden et avanceret digitalt bibliotek for alt det visuelle materiale, man har, altså alt det content, man har, som jo er ryggraden i den kommunikation og oplevelsen af en virksomhedsbrand. Det vil sige, det er et sted, hvor man nemt og effektivt kan organisere, man kan finde, styre, distribuere og samarbejde om digitalt indhold i alle de formater, man har. Det kan være video, billeder, pdf'er, præsentationer, powerpoints, 3D, 360 graders virtuelle ture rundt var vi også inde på i videoen, ved ikke om vi nåede at se det, så er det også virtual reality, der, der er rigtig hot. Og vi automatiserer og optimerer alle de måder, man egentlig arbejder med, med content på. Væksten i vores marked, kan I se til højre her, den er vist, at den, det vokser fra de her cirka 3 milliarder US dollars i, i 20 op til, op til lidt nord for 9 milliarder i, i 26, og med en vækst på cirka 21 procent om, om året, forventer man. Kim, vil du prøve at føre os igennem nogle af de Finansielle ting og vores udvikling sidste år. ja. Ja, det gør jeg gerne. Tak for det. Så lige for at give et tilbageblik og, og give et indtryk af, hvor har virksomheden været, inden vi kom hertil, hvor vi er i dag. Som kan sige virksomhedens produktportfølje startede med kan man sige, investeringer i 2014, og, og i den periode handlede det meget om at få udviklet de produkter, som vi markedsfører og sælger i dag. Allerede i 2016 opnåede selskabet en meget stor hæder at komme med i det er sådan, at Gartner er verdens største analysefirma inden for IT, og de laver analyser af forskellige industrier, og lavede også fra 2016 de her analyser af dampmarkedet, hvor Digisweet var med allerede fra 2016. Og vores internationale rejse startede fra 2017, hvor vi etablerede det første salgskontor uden for Danmark i Belgien. Og den rejse fortsatte vi så i 2018 med et etablering af et i England. I 2018 øh, skiftede vi også til det, der hedder en abonnementsmodel, eller til en SARS-forretningsmodel, øh, hvor frem for at sælge softwaren som indgangsbetalinger, øh, så tilbød vi alene, at man kunne signe op for et øh, abonnement. I øh, 2019 etablerer vi så vores amerikanske datterselskab og etablerer vores første amerikanske team. Øh, vi laver også et øh, nyt, meget væsentligt partnerskab med Episerver, og øh, vi kommer med i den næststørste analysefirma Forester, som har et produkt, de kalder Dumpwaved. Det er forholdsvis svært at komme med i. Der kan ikke være mere end 15 i enhver industri. Der kom vi med for første gang i 2019. Og i 2020 lægger vi så den strategi, som i virkeligheden er for, grundlaget for kan man sige, den IPO, vi laver nu, og lægger vækststrategien frem mod 2024 og forbereder den her IPO. Så det har været baggrund for DigiSuite. Det, der er baggrunden for virksomhedens eksistensberettelse, det er den forandring, som jeg tror, vi alle oplever i verden i dag, hvor ting bliver mere og mere digitalt, ting bliver mere og mere online. De beslutninger, de køb, vi foretager både som privatpersoner, men også i virksomheder, der indsamler vi information, forstår, hvad kan produkter og services gøre for os. Det gør vi i en online og en digital verden. Og det gør vi på baggrund af meget store mængder af digitalt materiale, som bliver stillet til rådighed for os i den sammenhæng. Og derfor så eksploderer den her mængde af content, som det hedder, for virksomhederne, og specielt for de store virksomheder bliver det meget store mængder. Vi har virksomheder, som er gået fra 10 til 20.000 stykker marketingmateriale til mere end en million. Og samtidig så skal man bringe sine produkter og services til markedet på kortere tid, og det skal man gøre på mange flere kanaler, og det skal man gøre til lavere omkostninger. Og det er hele det, kan man sige, den situation, som vores kunder står i, og det er årsagen til, at de investerer i den her teknologi. Samtidig er konkurrencen blevet digital, og det vil sige, at det ikke er ikke nok at differentiere sine produkter og services. Man har også brug for at differentiere den digitale oplevelse, man stiller til rådighed. Og det har vi også nogle eksempler på blandt vores kunder, hvor de har været meget dygtige og innovative til og skille sig ud på den online markedsplads. Og alt det her skal man så gøre, hvor der er høj datasikkerhed, høj compliance, der er både myndighedsregler, der er persondata, men der er også, for de her store virksomheder, er deres brand så vigtig, at de har brug for fuldstændig kontrol med, hvordan deres brand appearance, altså hvordan ser de ud på forskellige kanaler, hvad bliver brugt og i hvilke sammenhæng. Og det DigiSuite er, det er et hjem, et digitalt hjem for, for det her materiale, og det gør, at det er let at finde for både virksomhedens egne medarbejdere, for marketingmateriale, eller for marketingfolk, når de skal producere nyt materiale, men også for dem, der skal bruge det, sælgere, distributører, kunder osv. Og så er vi i stand til at automatisere det med en række digitale robotter, og det vil sige, at vi kan fjerne manuelle arbejdsgange, og vi kan sørge for, at det her bliver distribueret automatisk. En af vores kunder, som Søren nævnte, tror jeg, eller i hvert fald er blandt vores cases, DuraLine de skriver i vores case, at de skal uploade, eller skulle uploade hvert stykke content op til 150 steder, og det er sådan noget, vi kan hjælpe med. Vi kan sørge for, at det materiale bliver tilgængeligt for de kunder, der ønsker at købe, og vi kan sørge for, at man kan bruge mere avanceret digitalt materiale til at skabe de her unikke oplevelser som 3D, 360 så osv., og så kan vi gøre det på en måde, hvor man er i kontrol. Gartner har lavet en analyse, som de kalder top 5 marketing så hvor de siger, at content ikke data, det er eller det er flaskehalsen i dagens marketing. Mm. Det er en anden måde at vise det på. Det her materiale har en livscyklus. Det bliver skabt, og når det bliver skabt, er det jo i virksomhedens eget kreativ marketingpersonale eller det er eksterne reklamebureauer. Og helt fra der har man brug for at sætte ting sammen på nye måder, så der starter man i virkeligheden brugen med vores platform og bruger kan man sige, noget af det materiale, der allerede eksisterer og mixer det med nyt i den kreative proces. Derudover så bliver det beriget med informationer fra en lang række andre af det kan være produktinformationer man har liggende, det kan være kundeinformationssystemer, og så bliver det så publiceret og distribueret ud i en lang række forskellige formål og platforme, og det er alt fra social media til websites til e-commerce til e-mail marketing osv. Der, hvor vi gør en forskel, og hvor vi er anderledes end vores konkurrenter, det er, at vi har lavet vores platform, så det er let for de her virksomheder at integrere det med en lang række andre af de teknologier, som virksomheden bruger. Vi understøtter en meget høj grad af kompleksitet, så man kan virkelig modellere og konfigurere systemet, så det passer til lige præcis den her virksomhed, også uden at lave noget form for kundekode. Vi gør det let at bruge, vi gør det let at rulle ud. Vi plejer at sige, at vi kommer sådan fra en dansk designtradition, hvor man godt kan lide at gøre tingene funktionelle og samtidig simple og lette. Vi sørger for, at man kan sætte det op, også på tværs af forskellige industrier, og der vil jeg også se, at vores kunder kommer fra mange forskellige industrier. Og så har vi en kultur og holdninger i virksomheden, hvor det er vigtigt for os at være tæt på vores kunder. Det er vigtigt for os også at tage vores kunder ind i udviklingen af vores software. Så summen af det hele er, at man kan sige, at så er vi et hjem for alt det her digitale materiale, som i øvrigt stiger voldsomt i volumen og kravene omkring det stiger. Så vil du tage den derfra, Søren? Det vil jeg meget gerne. Øhm, jamen, så kan man sige, en, en virksomhed som vores, hvad er det for en vision, hvad er det, vi driver, hvorfor står vi op hver morgen? Og, og det gør vi jo, fordi vi ønsker at gøre tingene nemmere for vores kunder øh, derude globalt. Og, øh, så, så vores vision i dag, det er simpelthen at gøre digitalt samarbejde nemt ved at udvikle en rigtig stærk damløsning, gerne den stærkeste, til de her udvalgte industrier, som vi nu øh, har valgt at, at fokusere på. Og det skal være med det her kompromilløse kundefokus, som Kim var inde på før, og det er enormt vigtigt for os at være i tæt dialog, tæt sparring med kunderne, når vi udvikler vores løsning, så de er med i alle vores processer fremadrettet også. Den value proposition, eller den værdi, vi skaber for kunderne, Kim var lige inde på det første en kort, men sådan ordentligt set kan det egentlig summes op til de her fire øh, punkter, altså brandkontrol og risikoreduktion, det med at være helt sikker på, at brandet altid ser, ser ens ud, og, øh, og ja, bliver vurderet ens, og man egentlig fjerner risiciene for, og begå fejl i forhold til at håndtere brand, at man ikke kan vise en, en forkert bil på et forkert marked eller noget af den stil. Det vil være kritisk for mange af vores kunder. Så er det der med at kunne reagere hurtigere, altså hurtigere time to market. Det er enormt vigtigt for virksomheder i nutidens hvad skal sige, digitale transformationstid, hvor, hvor alt skal gå stærkt. Det er simpelthen en konkurrenceparameter i, i virkeligheden. Og det, det, kræver så, at man er effektiv i alt det, man gør, så den operationelle effektivitet er, blevet enormt vigtig for virksomhederne. Og den er vi også med til at, at højne ved at kunne strømligne og, automatisere mange af de her manuelle tunge processer. Og så er der de nye indtægtskilder eller en øget omsætning via nye services. Det bliver mere og mere noget, der er fokus på hos kunderne, fordi man skal jo hele tiden forsøge at skabe vækst og udvikling der, hvor vi er alle sammen. Og det er vi med til også sammen med de her stærke brands globalt. Så vi kan videre. Den her er egentlig meget sjov, fordi den viser sådan lige kort til venstre, at, at ifølge Gardner og Forrester og også det, vi vores kunder ser, så er dammen kommet ind i midten af det her økosystem, det digitale økosystem, primært inden for marketing. Og det er, fordi man skal bruge content eller digitalt visuelt visuel indhold over alt, hvor man egentlig har IC-systemer. Og det er det, DAM faktisk er med til at, at føde ud til alle de her forskellige systemer. Der er bare at give nogle eksempler her til, hvad det kunne være. Men det er jo lige fra e-handel til sociale medier til alt det, man bruger content indenfor i, i hverdagen. Til højre er det en lidt sjov en, hvor, hvor jeg havde fornøjelsen af at være i San Diego sammen med et af vores eller et lille team af Digisvit medarbejdere, hvor vi så den her præsentation, hvor Gartner spørger for inden konferencen, om de må bruge Digisweet på den her store globale konference, de har lavet i San Diego, om, om de må bruge casen med Digisweet og de i Healthcare Life Sciences, og det måtte de heldigvis gerne. Så han står på scenen, Brian Jäger fra, fra Gartner, og præsenterer vores case. Og det er da et stort øjeblik, når man sidder der på første række og, og kan se, at en af verdens største researchere viser, at vi har en af verdens største kunder, og i det hele taget har haft en rigtig god case med, med virksomheden der. Godt, lad os prøve at kigge lidt på, på nogle af de finansielle øh, nøgletal, som også øh, kan man sige selvfølgelig er interessant fra et investorsynspunkt. Øh, det er afgørende i en case som, som vores, øh, hvor vi er en SARS abonnementsbaseret forretning, det er det, som øh, mange af jer kender som Annual Recurrent Revenue eller ARR. I 2020 der opnåede vi en total vækst i vores AR på 48 procent, og det var en kan man sige, ny rekord, altså nominel værdien var det en rekord, kan man sige, stigning i 2020. Det kommer fra en tilgang af nye kunder på 33 procent, og så har vi mere salg på 17%, og så har vi haft et, et meget lavt kundefrafald på i alt 2% i 2020. Det I kan se, når man sådan kigger hen over perioden, jamen som jeg nævnte tidligere, så startede vi i 2018 med at skifte til abonnementsforretning, og i starten jamen så handler det i virkeligheden om at tilføje nye kunder på den her nye abonnementsforretning, og derfor kan I se, at væksten med de 6,4-6,8 de det første år er drevet af tilgang af nye kunder, i 2020 øh, oplevede vi lidt svære vilkår for, for nysalget, Så lavede vi i alt et nysalg på 5,6 millioner. Æ, men til gengæld så øh, udnyttede vi også det, at vi efterhånden har skabt en større øh, kundebase. Æ, og vi oplevede faktisk, at under corona øh, så ønskede mange af vores kunder at investere yderligere. Vores platform rullede ud øh, bredere i forretningen, øh, inkluderer andre forretningsenheder, hvilket gav et historisk højt mere salg til eksisterende kunder på 3 millioner i 2020. Den overvejelse, vi har gjort os omkring fremtiden for virksomheden, har så været, jamen, hvordan skal de næste fire år bruges? En mulighed kunne have været, at vi havde fortsat med det spor, vi har lagt ud. Hvis vi har fortsat den vækst, vi har haft siden 2017, uden egentlig at lave nogen kan man sige, yderligere væsentlige investeringer, men udnytte det setup, vi har fået bygget op nu, og kunne udnytte det til at vokse i samme hast jamen så vil vi fordoble vores abonnementsomsætning over de næste fire år og der har vi haft en dialog med vores ejerkreds og kom til konklusion at der er så stort potentiale i det her marked, at vi har så god position at der vil være en god mulighed i at investere yderligere og dermed accelerere den vækst og derfor ønsker vi at lave den investering via at gå på First North og med en ambition om i stedet for at fordoble, men så kunne firedoble vores abonnementsomsætning over de kommende fire år. Og så vil vi sige, hvordan vil vi så gøre det? Det vil vi gøre med primært at lave en investering i vores kommercielle setup, i vores salg og marketing, og blandt andet styrke vores amerikanske datterselskab yderligere. Det har vi allerede gjort i år med en række ansættelser i løbet af første kvartal. Derudover vil vi også lave investeringer i vores produkt Vi vil også lave investeringer i vores service og support -team. Blandt andet har vi i dag Alt vores globale support Det kommer ud af Europa Og der vil vi gerne sætte et hold i USA Så det bliver endnu lettere at understøtte Kan man sige 24-7 support for os Vil du præsentere ja. holdet? Det vil jeg meget gerne Kim Jamen, vi er, Personligt er jeg meget, meget stolt over At vi har et, et virkelig stærkt globalt team vi havde et stærkt globalt team tilbage i 2020. Vi har ansat yderligere 10 mennesker her i 2021, fordi vi allerede er startet på vores eksekvering af strategien og det med den her yderligere accelerering af vores vækst. Og, og bare for at give nogle eksempler på, hvad vi egentlig har formået at, at få ombord, så er det altså folk, som har været med i andre vækstvirksomheder, andre rigtig succesfulde virksomheder, som for eksempel e og Sitecore, Simcorp, rigtig stærke ressourcer derfra. Så både det lille team, som Kim sad i spidsen for, og stod i spidsen for de sidste fire år, er blevet yderligere hvad skal vi sige, forstærket, og vores bestyrelse er i dag også, og har også i øvrigt været i år senere år, rigtig stærkt repræsenteret. Så den her slide skal jeg egentlig prøve at vise, hvor globalt teamet egentlig er. Vi har bestyrelsesmedlemmer, der sidder i Schweiz, i Florida, i USA, i London og selvfølgelig i Danmark. Vi har ledelsesteam, Kims team, der sidder i Europa, ude af Danmark og ud af London, men også ud af USA. Så, i dag der står vi virkelig, virkelig stærkt til egentlig at, ud og accelerere vores vækst globalt. Vi kan få den sidste slide på her, sådan der. Jamen, øh, vores børsintroduktion, for lige at slutte af med det, den sidste slide her, så kan vi sige, at vi vælger nu at gå på Nasdaq First North, og det gør vi, som Kim var inde på før, fordi vi øh, kan se en, en rigtig spændende mulighed i at få tilført kapital og få nogle nye, stærke investorer omkring øh, omkring bordet, og øh, derfor så har vi valgt, at vi nu er i markedet og sælger vores aktier øh, tilbage fra i fredags den 16. april og til og med den, øh, den 28. april i forhold til øh, Nordnet, og Lige lidt længere den 29. april i forhold til, til det øvrige marked. Og vi har første handelsdag den 7. maj her i næste måned. Værdiansættelsen før salg af aktier er på 200 millioner. Det kan vi lige komme tilbage til om lidt. Og salg af aktier ved vores børsintroduktion bliver mellem 51 og 55 millioner. Og vi får derefter en værdiansættelse, hvis vi nu får maksimum udbud solgt på 255 millioner kroner. Og der er foretegnet allerede nu for de her cirka 29 millioner kroner. Uh, vi har som hovedinvester uh, uh, i selskabet fra SEO Invest siddet sagt, at hvis der skulle være en overtegning, hvilket vi har jo set på nogle af de andre i IPO'er, så har vi sagt, at vi er villige til også at, at skyde det yderligere beløb, vi må ind i, uh, i den her transaktion og det er op til de her 4 millioner kroner fordi så når vi det maksimum, der egentlig uh, hvad skal vi sige, kan gå under en, en børsintroduktion på, på First North så um, nu tænker vi egentlig, at vi, uh, I kan se at der er en henvisning til vores investor site, men uh, det kunne være godt at få en masse gode spørgsmål og, så vi prøver efter bedste evne at svare på dem, og se om vi kan levere svar på de niveauer, I ønsker. Jamen, tusind tak for en god præsentation. Frederik fra, Norden her. Vi kan starte med, i forhold til, hvor stor man skal være som virksomhed for at benytte jeres produkt. Jeg skal lige gentage spørgsmålet. Så spørgsmålet er, hvor stor skal man være for, at man kan benytte vores produkt? Jeg tænker, jeg svarer på den. Der er som sådan ikke nogen grænse, men, men i og med, at, at det er et system, som er god til at automatisere store mængder, så findes der nogle udbydere, som er mere velegnet til mindre virksomheder. Så, så typisk så går vi efter virksomheder, som er mere end 1.000 ansatte. Vi har kunder, som er mindre, og dem er vi også meget glade for, fordi der kan jo være mindre kunder, som er meget ambitiøse omkring det digitale materiale. En af dem, som vi også har case på, er Huskompaniet som laver nogle, kan man sige, meget innovative i den måde, de sælger deres hus på og de oplevelser, de giver i deres digitale univers, så ja, håber det er svaret. Tak for det. Så er der en, der spørger til jeres resultat de seneste år, hvordan det har set ud? Skal jeg lige gentage spørgsmålet? Vores resultat de seneste år, jeg tror også, det er en til dig, Kim, så kan du lige redegøre lidt for, hvordan det har set ud? Ja, det kan jeg, så vi har investeret i den periode, vi har haft op, op, op til nu, Uh, vi landede et uh, Annual recurring Revenue AR på 25,6 millioner med udgangen af 2020, uh, og det var den, jeg nævnte på sliden med, med 48 procent vækst. Uh, det er også sådan, at man indtægtsfører så de her ting, så det vil sige, at fra en kunde signer op og forudbetaler for et, et, år, så bliver det først indtægtsført efterhånden, som de forbruger den service. Og vi har også nogle konsulentydelser, de udgør under 20% af den samlede omsætning. Så den samlede omsætning sidste år blev på 25,6 millioner, og det samlede underskud efter skat blev på 17,2 millioner. En undskyld, 12,7 millioner. Det er jeg mere rolig. Ja. Og bare for at jeg så komme tilbage til den her værdiansættelse, I talte om før, I kan I sætte på, på, hvordan I kom frem til de her 200 millioner? Ja, det kan jeg, så altså, kan Søren starte med at svare på det. Så hvordan er vi kommet frem til værdiansættelsen på de 200 millioner? Jamen, det har vi gjort i samarbejde med vores rådgiver, blandt andet nogen CEF og, og vores uh, revisorer og, og andre dygtige folk omkring det her. Der er sådan en metodik, man bruger inden for sådan nogle typer af softwareselskaber som, som vores, hvor man har sådan en tommelfingerregel, der siger sådan cirka 10 gange den her AR, som Kim var inde på før. Øh, og det vil jo være noget over det, vi har lagt os på, da selve markedet ligger med gennemsnit inden for, for software- og virksomheder helt op imod 14. Vi har valgt at ligge os på lige under 8, øh, og det har vi simpelthen gjort, fordi vi har sagt, at vi synes 8 gange den her annual crown revenue på de her cirka 25 millioner øh, var et godt niveau at ligge, så man ligesom kan sige, så er der noget i det både for os som virksomhed, men i høj grad også for de kommende investorer. Og vi vil gerne give alle en god rejse, vi vil, vi vil gerne ind på en god rejse sammen med jer. Og, og dermed egentlig lade noget plads være til, at vi alle sammen kan, kan få en god oplevelse. Om vi har fået en multiple 10 eller 8, er bestemt ikke afgørende. Det afgørende er, at vi skaber en succes fremadrettet, og det er det, vi gerne vil have folk med til. Så, så vi håber, at alle vil se os om et år eller, eller senere selvfølgelig som noget mere være, men, men, men det er det her, vi går på markedet med nu, og, og giver mulighed for, at man kan komme med. Tak for det. Så lige omkring jeres, jeres kunder. I har en stor andel af kunder i USA. Er det også det, I har den største prioritet? Spørgsmålet lyder, så kan jeg stille det til dig Kim, at øh, vi har en stor andel af vores kunder i USA, og Frederik spørger sig, om det er også her vi prioriterer, øh, hvad skal vi sige, fortsatvis indsatsen fremadrettet. Ja, så man kan sige, at vores kundefordeling er faktisk at vi har hovedparten af vores kunder i Europa, øh, men halvdelen af vores omsætning øh, kommer øh, kan man sige fra USA, og det skyldes at kunderne typisk er lidt større i USA. Og det er også en af årsagerne til, at vi meget gerne vil vokse yderligere i USA. Det er fordi, vi typisk får større kunder, og det vil sige, at ikke alene er den første ordre typisk større i USA, men det er også nogle meget store selskaber, som har et meget stort potentiale for at rulle videre ud i koncernen. Vi fortsætter med at vil være store i Europa, så vil vi vil gerne have, at de ting udvikler sig. Men jeg tror, at det kan meget vel være, at om fire år, så er USA nok det største marked for os her. Jeg kan lige supplere bare lige hurtigt og sige, at Altså når man, øh, altså det jeg synes, der, der er specielt i vores case, øh, i forhold til så mange andre cases, øh, også globalt, det er jo det med, at vi fra starten af egentlig har forsøgt at komme hurtigt til USA og få et, øh, et, øh, et godt aftryk i USA, og det vil lykkes med, og, og det er ikke helt normalt, at man kan det, fordi ofte, jeg har også prøvet det tidligere med andre virksomheder, prøvet til nogle gange at, og ikke rigtig lykkes for alvor. Her er vi heldigvis lykkedes, så vi står et rigtig godt sted i forhold til at accelerere den her vækst med et amerikansk marked, som er stærkt og, et, hvad skal vi sige, godt aftryk i Europa også. Så, så, det synes vi er en rigtig god, en god start på vores kommende rejse. Ja, jeg skal lige der er, som Søren siger, der er ingen tvivl om, at, at USA er for nogen eller for mange det sådan forjættede marked at komme til. Det er svært at komme ind på, på det marked, men, men det er et stort og attraktivt marked at være på. Man kunne også spørge, du, hvad, hvad, vil vi med Asien? Og der er svaret også, at, at i den strategiperiode, vi er nu, der fokuserer vi på Europa og Nordamerika. Og så kigger vi i slutningen af strategiperioden og ser, om, om, om vi skal kaste os længere ud i verden. Godt, tak for det. Så er der en, der spørger, om vi kan komme nærmere ind på, hvor meget I tjener på en kunde om året? Det spørgsmål kan jeg stille til dig, Kim. Ja. Om vi kan komme nærmere ind på, hvor meget vi tjener på en kunde om året? Ej, vi kan ikke komme det af, af konkurrencemæssig hensyn ved at sige, vi kan ikke komme det super nært. Det man kan sige, og det fremgår også af vores prospekt, det er, at vores gennemsnitlige abonnementsstørrelse, det er mellem 375 og 400.000 for vores SARS. Så kan man sige, at hvis man lige tager ca. 80 kunder og der med 25,6, vil man komme til et lidt lavere tal, og det er fordi, vi har stadigvæk nogle kunder tilbage fra vores tid, hvor vi solgte software. Der har vi ikke tvunget kunderne på nogen måde ombord på vores abonnementsplatform. Dem har vi egentlig Lad blive og lade de aftaler blive. Så vores, vores kan man sige, 20 største kunder ligger man gennemsnitligt på 650.000 i stedet for. Så det har sådan en spredning. Så det tror jeg, er så nært jeg vil komme det. Det er, det er helt fint. Tak for Så er der ingen spørgsmål lidt forlængelse til det her med, med USA. hvor nemt er det at styre et salgsteam i USA? Der er en her, der har nogle erfaringer, og det var ikke særlig nemt. Så, så jeg hvis vi nogle kommentarer på jeres side. Lad mig stille et spørgsmål til Kim. Æh, Frederik spørger, hvor nemt er det at styre et salgsteam i USA, øh, når man nu sidder i, i Odense eller i Danmark? Og det var der en af, en af vores øh, lytter, der ikke havde så stor eller så god erfaring med at gøre at fra distancen. Ja, men øh, så tror jeg, at jeg, jeg kan melde mig i klubben sammen med, sammen med lytterne eller seeren <laughs> og sige, nej, det er bestemt ikke let, og det er også derfor, at mange kan man sige, brænder fingrene på det. Det er en anden kultur. Jeg har haft hele mit min karriere stort set i internationale virksomheder, så derfor har jeg en god forståelse af, hvordan er det, at man sætter sådan noget op. Og det afgørende det er i virkeligheden at finde nogle gode folk i USA. Og det er svært som lille dansk virksomhed, selvom vi er meget stolte af, af der, hvor vi er kommet til, så er vi også små i en amerikansk kontekst. Og der er mange andre bud om tingene. Vi har været så heldige. Uh, specielt i år vil jeg sige, at vi har fået virkelig uh, en dygtig leder for vores amerikanske selskab, uh, Dean, som har en, uh, en Reed, uh, som har en baggrund fra andre skandinaviske softwareselskaber. Han var med på rejsen på Sidecore, uh, hvor han var med til at få dem ind i USA, et dansk softwareselskab, som vi også har, har forbind, haft, forbindelser til. Uh, han har senest været med på Ebeserver, som er et svensk uh, softwarefirma, og nu tager han turen sammen med os. Så det handler om at finde nogle gode folk, der kan tiltrække nogle andre gode folk i virkeligheden. Men, men let er det ikke. Nej. Og stor er I i forhold til USA? Altså er der nogle af konkurrenter, I har derovre, I kan, I kan nævne, som vi skal til at slås med? Altså det, jeg kan nævne det til så, så kan han starte. har vi, kan man sige, nogle konkurrenter i USA, som vi slår sig med, og hvem er det? Det har vi, og det er nogle store, store spillere. Altså man kan sige, at vores største konkurrent det er faktisk Adobe. Vi er også partner med Adobe, fordi vi integrerer rigtig godt ind til deres løsning. Nogle vil sige, at vi integrerer bedre til deres løsning, end de gør selv, og det er jo lidt pudsigt, når man egentlig også konkurrerer. Men, men Adobe møder vi hver eneste uge på vores sag. Vi møder Open Text. Vi møder også Sitecore, som både er en ven og en, og en konkurrent, kan man sige, har været i, i, noget tid nu her. Vi møder at Primo, så det er sådan nogle store, forholdsvis globale spillere, vi er op imod, så vi er jo en lille, en lille agil øh, konkurrent, som heldigvis har, har det vist sig, at vi klarer os rigtig godt øh, i USA på at være den lille, agile, øh, med et fedt design, øh, som gør komplekse ting simple, hvor, hvor de andre store, som jo er dygtige, dygtige virksomheder, måske har lidt mere tendens til at gøre komplekse ting endnu mere komplekse, og det er det, vi forsøger at finde vores lille niche i, og at være stærke, og være stærkere så har vi, som Kim var inde på i starten, været øh, rigtig, rigtig fokuseret på at skabe integrationer til alt, hvad der er integreret til. Eller gøre det nemt at skabe de integrationer, og det gør, at vi kan konkurrere. Om ikke på lige fod, så er det i hvert fald klarer rigtig godt i konkurrencen mod de her store, stærke aktører. Jamen, det er godt at høre. Så er der en, der måske har lidt mere teknisk spørgsmål til om, om det er korrekt forstået, at det er nye aktier, der udbydes, og om der er nogen lock på, på jeres side. Det, der bliver spurgt om, det er, om det er nye aktier, der bliver udbudt, og om der er nogen lock -up. Lock-up periode på eksisterende aktionærer. Så vil du svare på det så? Ja, det er nye aktier der bliver udbudt, så det er, det er penge der kommer ind og skal, hvad skal vi say, med til at betale vores, vores vækst. Øhm, og der er lock-up på os bestående aktionærer. Det vil sige at øh, dem der er med i selskabet i dag, det er både ledelsen og øh, os som hovedaktionærer og øh, vores bestyrelse. Dem der er aktionærer, vi har en lock-up periode på 12 måneder. Øh, så er der nogle andre investorer der får lov til at, øh, at købe aktier tilbage fra en aftale der var sidste år som har en lock periode op til 5 måneder. Det vil sige, at 20% frigives hver måned efter 30 dage i de første 20%, efter 60 dage i de næste. Det er for eksempel BankInvest og Strategic Investment, som er vores to næststørste og tredje største aktionærer. Så er der en spørgsmål lidt mere i, i, forhold til det her med at styre salgsen i USA. Om I benytter nogle specielle instrumenter til at styre, at der er samme interesse for dem, der sidder sælge, og sælger os og Er der en speciel metode, I bruger til, til, til dem, der sidder over? Skal jeg stille spørgsmål til ja, dig ja, eller ja, det vil du? Synes, du? Jeg, jeg spørgsmål. <laughs> Jamen øh, det er det her med om der er øh, samstemmende interesser fra øh, fra dem der egentlig styrer salget, blandt blandt i USA men også i Europa og så øh, aktionærerne i selskabet. Ja, altså man kan sige øh, øh, for for alle sælgere tror jeg at det er det er vigtigt at få en belønning når øh, når man når man henter ny forretning. Uh, og det har vi selvfølgelig også, så vi har øh, kan man sige bonusordninger, vi har også øh, nogle øh, hvad hedder det øh, ja, forskellige belønningsordninger til vores medarbejdere. Øh, og så har vi for vores øh, salgsledere, øh, jamen de har også akser øh, aktier i selskabet, øh, og derfor har de fuldstændig samt, samstændende interesser med, med Tak for det. Så er der en, der spørger her til, nu er I haft rigtig høj vækst. Er der nogle udfordringer, I ser, der kan, der kan bremse det ned? Eller bliver I bare ved med at, at køre fremad? Vil, vil du stille det til mig, eller skal øh, ja, øh, jeg. Jeg har så, et godt svar. Jeg kan godt lige være med først. Ja, men så, øh, så spørgsmålet er, <laughs> om nu har vi haft en, en pæn vækst, øh, og er der nogle udfordringer fremadrettet i at fortsætte den? Jeg så i 2020 øh, den største udfordring, at det var at skaffe det hold, der skulle være med til at accelerere væksten. Vi havde bevist, at vi kunne vækste rigtig pænt over de sidste fire år, så det var jeg ikke nervøs for. Men den accelererede vækst, det ville jo kræve, at vi fik det rigtige team sat. Vi ansatte ansat 10 mennesker i år, og det er 10 mennesker fra det jeg vil til mig at kalde øverste hylde af, af vores ønskeseddel. Så vi har fået et helt fantastisk team. Så den, den hvad skal vi sige, frygt, jeg havde, da vi gik ind i, i 2021, den er gjort til skamme af, at vi har kunne bruge vores netværk og, og de relationer, vi har, både i bestyrelsen og, og i forretningen, i ledelsen, og få sat et rigtig, rigtig godt team. Så jeg er øh, meget, meget øh, tryg ved, at vi nu øh, kan gå ud og hvad skal vi sige, levere på de ting, vi, vi har lovet i forhold til, at vi har sat et team, der, der kan gøre det. Ja, bare en kort kommentar, Så man, kan sige, vi har jo haft den, øh, vi er måske lidt længere på rejsen end, end, end nogle af de andre øh, IPO'er, der har været, øh, der har været undervejs, ikke? Og det har vi gjort, fordi vi synes, vi gerne vil teste modellen. Vi vil gerne, vi vil gerne teste, om den måde, vi kommer ud i verden på, om det virker. Og det er jo det, vi præsenterer i dag og, og siger resultaterne af. Og så har vi opbakning fra den ejerkreds, der har været, og det vil sige, at vi har fået mulighed for at tage nogle investeringer, tage nogle nye folk ombord og gøre det her, inden vi i virkeligheden går på børsen. For det er klart, når man går på børsen og laver en investeringsrunde eller en fondningrunde, og så først skal ud og eksekvere, så går der lige lidt tid, inden man får tingene til at virke. Og det skal ikke fjerne, at vi også har en eksekveringsrisiko. Det tror jeg, alle skal være klar over, og det, det tror jeg, alle forhåbentlig også ved. Men, men vi har forsøgt at komme på forkant af det ved i virkeligheden at gå ud og hente holdet ja. og forstærke holdet også inden vi, vi laver transaktionen her Tak for det. Et sidste spørgsmål fra min side Nu har I igen haft en rigtig høj vækst og vi øh, ser på hvordan er det I som et selskab fra Odense har fået adgang til så store kunder rundt omkring i verden Det er et godt spørgsmål til Kim så det vil jeg lige sige, at øh, vi har haft en høj vækst som Frederik siger øh, og hvordan har vi egentlig fået adgang til, til det amerikanske marked og så store kunder som vi virkelig øh, har lykkes med indtil nu? Det er vi også meget stolte over, når man kigger på nogle af de brands, og når man kommer hjem fra udlandet, og har været i USA på en af vores kunder, som har et hovedkontor, et campus, med 100.000 medarbejdere, så bliver man varm i kroppen, og glad for, at det er næsten ligesom, at du at vinde en fodboldkamp på udebane i VM, ikke? Så det betyder meget for os, det betyder meget for vores medarbejdere. Vi har satset meget tidligt i vores forløb, som jeg også kunne søge på at integrere til nogle andre succesfulde softwarevirksomheder. Først med Sitecore, senere med Episerver. Og det er nogle af de, kan man sige, vi sådan har fulgt i, i slipstrømmen ud i verden. Så det har været en rigtig god måde for, for os at vækste på. Og det har gjort, at vi har været Uh, attraktiv også for nogle af de partnere, som har uh, kontakter til nogle af de kunder. Uh, og ellers har vi været derude, uh, uh, dengang man kunne stå på messer, har vi jo været ude på, på messer og mødt kunderne uh, og vist vores uh, teknologi og software. Uh, og så er der ingen tvivl om, at noget af det, vi også kæmper på, uh, det er, at når vi så kommer i dialog med de kunder, så, uh, så servicerer vi dem godt. Uh, vi uh, vi viser dem, kan man sige, vores software, men også den, den domæneviden og know-how, der er i virksomheden omkring det her om det, om det, om det her område. Så det er også medarbejderne i virksomheden. Så, men ja, flid. <laughs> Jamen, ja, tusind tak for det, og held og lykke med det. Ja, tak. Tak skal du have.